Fjerkræ er fællesbetegnelsen for fugle, der holdes i fangenskab for produktion af kød eller æg. Høns, ænder, gæs og kalkuner er de vigtigste typer af fjerkræ, men også perlehøns, vagtler, duer, fasaner og strudsefugle hører under fjerkræ. Det gennemsnitlige årlige forbrug af æg i Danmark er 230 æg per indbygger. I Danmark bruger vi mest hvide æg, der kommer fra burhøns. På fjerkræslagteriet bliver kyllinger bedøvet med elektrisk strøm og slagtet. Efter slagtningen bliver kyllingerne skoldet og plukket, og fødderne skæres af. Herefter åbnes de, og indmaden tages ud, og skoldtemperaturen har en betydning for, om det gullige overhud på kyllingerne knuppes af under plukningen. Er overhuden knuppet af, får kyllingerne et mest lyst udseende. Hønsefuglens unger kaldes kyllinger. De bliver rodet i 21 dage, og når de bliver klækket, har de normalt ikke den samme farve som hønerne og hanerne, men er gule med dun. Ligesom andre fugle lægger hønsefuglen æg. Også kaldt på latin Sorceo camelus, eller mere korrekt masaistrudsen, er verdens største nulevende fugl. Den er også kendt under navnet afrikansk struds, og strudsen er op til 2,5 meter høj og kan ikke flyve. Til gengæld er strudsen udviklet til at løbe stærkt. Den har lange muskuløse ben, og dens tæer på hver fod peger begge fremad. Strudsens topfart ligger omkring 65 km/t. I nogle lande har man forsøgt at udvikle strudsevæddeløb i blandt andet Afrika og Caribien. I dag bliver fødevarekyllinger udviklet intensivt, så i nogle tilfælde dør de. Grunden til, at de dør, er, når de bliver udviklet intensivt, så de hurtigere kan blive slagtet og komme ud i supermarkeder, kan deres knogler, ben, sener osv. ikke følge med, så de ikke kan gå. På fjerkræslagterier i EU kan man lovligt anvende 3 forskellige kølemetoder. Luftkøling, luftspraykøling. Ved denne kølemetode anvendes luft sammen med fint forstået vand. Neddybskøling. Ved denne kølemetode køles kyllingerne i særlige kar med koldt vand. Kølet fjerkræ er næsten altid spray- eller luftkølet. De vandkølede fjerkræ vil dryppe for meget. Men kyllingerne skoldede ved forhøjet temperatur bliver de vandkølet, da de 2 øvrige metoder vil udtørre overfladen af huden for meget. Det er frivilligt, at man vil skrive, hvilken kølemetode, der er blevet brugt til at få kyllingerne frosset ned. Ved køling, hvor der anvendes vand, kan det ikke undgå, at kyllingen suger en lille smule af vandet ind i sig. Så når man fryser kyllingerne, er der kommet regler om, hvor meget vand de må suge ind i sig. Ved neddybsfrysning må kyllingerne maks få en vægtforøgelse på 4,5%. Ved luftspraykylling må de maks få en vægtforøgelse på 2%. Myndighederne kontrollerer, om slagterierne overholder reglerne. Så hvis de ikke overholder reglerne, må kyllingen ikke sælges i EU. Fasanen blev importeret til Danmark fra Asien i 1562 af kongen og herremændene som nyt jagtbytte. Fasanhannen vejer ca. 1.100 gram til 1.600 gram. Hønen vejer 800 gram til 1.300 gram. Hannen er meget farvestrålende. Den har blåsort hoved og hals. Ryggen er rødbrun med sorte og hvide pletter. Bugen er sort og brystet er kobberrødt. Hanen er lang og brun. Hunnen er mere dæmpet med en gråbrun farve med mørke pletter.